virker håndbremsen. Kravl på bilen! Ja. Jeg kan godt lide det valgt elle. Altså, jeg siger bare 130. Det er Lupo, når det er bedst. Man må kravle på bilen. Er du klar, Thomas? Det er den eneste motorbil, der holder på. Skal vi bare se, hvor godt kender den er klar? Ja. Er du klar? Er det alle de andre klar? Nej, der holder bagklappen. Du har bare fået det. Er I klar, alle andre? Jamen, vi kører. Han har efterladt noget i mit køleskab. Det vil jeg ikke have i mit køleskab. Det er snus. Ja, tak. Og det er kun Krølle, der bruger snus. Ja. Det ved jeg sgu ikke lige. Det bliver 400 sort. Ja. Og jeg skal Jeg er helt hudløs på toppen. Ja, jeg kan godt se. Nå. Er du tilfreds, Thomas? Er du tilfreds, Kenneth? Hør vejr. Holde! Lidt mere. Skal jeg hoppe op, Dan? Skal jeg hoppe op? Ja, de kan godt holde til. Skal jeg hoppe op? Jeg ved ikke, hvad forstærker basserne, de kan godt. Alle fire blæser, jeg holder starte lige, så det er 8 blæser, der bare lige... Ligner varm. Du kan godt lige prøve at gøre op. Ah, kom nu, 0,15 dB. Tror du ikke, du kan finde det? Nej. Det der, det er fint. Okay. Flot, Skan. Du tog næsten. Vi prøver lige. Du tog næsten, det var lige. Kom nu derhen. Men så må du bare lade en anden en skrue op for dig. Hvad siger du?